Hej derude, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, der skal jeg lave en vlog for mig selv, tror jeg. Mest af dagen skal jeg være alene. Klokken den er 7 om morgenen, og jeg skal køre hjem til mine forældre med deres bil, som jeg har lånt, fordi de har været på Tenerife her den sidste uge, så jeg har bare lige lånt her i weekenden. Så ja, jeg skal lige hjem og aflevere den til min mor, så hun kan komme på arbejde. Hun arbejder nemlig i Hillerød, og jeg bor i Nivå, som er lidt væk fra Helsingør. Og bilen er lige her, så jeg går lige ind i den, og så kører jeg til Nivå. Så er jeg kommet hjem til mig selv, og ja, her bor jeg. Vi er her i Nivå. Mine forældre er lige kommet hjem fra Tenerife i går aftes, så det er lige på ferie. Og herinde det er sådan et rum, vi har, hvor vi bare lige har sådan nogle ting stående. Men her er min kat. Og den hedder Toulouse, men vi kalder den bare Tulle, fordi det er lidt nemmere. Det er en han, og den er 10 år gammel cirka. Han ligger bare der. Jeg er lige her. Jeg kan godt lige vise jer hurtigt. Min lille søster Louise, hun har været altså herinde. Jeg har været altså dernede, men ja. Og så køkkenet her. Og så her, hvor man spiser. Og så har vi stuen. Der er lidt rodet, fordi Louise, hun har venner på besøg og sådan noget, men... Og så fjernsynet. Og så har vi sådan en udstue herude. Yes, der bor jeg. Ja, her er fint og dejligt. Men jeg bor her, jeg er mest hjemme hos Maria, som I nok ved. Jeg er med sin hver dag, så der kan jeg rigtig godt lide at være, så derfor er jeg der hele tiden. Men det er her, jeg har adresse, så det er her, mine forældre bor. Jeg vil meget gerne flytte hjemmefra, men jeg har ikke råd til det lige nu. Nu vil jeg se mit værelse. Mit værelse, det herinde, det er bare en lille værelse. Lige en seng. En seng og noget tøj. Og så nogle basketplakater, som er ret gamle. Tak, så bor jeg her ikke. Det er bare en lille værelse, jeg har. Men det har jeg altid haft, og det er fint med mig også. Jeg vil bare derinde for at sove. Når jeg var herhjemme, så var jeg bare derinde for at sove. Men nu går jeg lige ind og ser lidt Netflix, for jeg er lidt træt. Så kører jeg hjem til Maria med tog her senere. De er alligevel alle sammen på arbejde i skole. Så vi ses senere. Så starter jeg Netflix op. Så vælger jeg bare lige den her. Så er vi inde på Netflix. Og hvad vil vi gerne se? Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg gerne vil se, og så er jeg tilbage senere, hvor jeg skal med tog til Helsingør. Jeg skal se Kevin Hart comedy show, der hedder Laugh at My Pain. Så vi ses. Jeg har lige sovet. Jeg har sovet cirka fra klokken 9 af til nu. Klokken er 1. Jeg har ikke sovet så meget nat, fordi jeg skulle op klokken 7. Eller halv 7 var faktisk op. Jeg sov ikke så meget nat. Så ja. Men jeg er lige gang med at lave mig noget frokost. Jeg laver nogle pastaer. Eller nogle macaronier af det. Men ja. Nogle spaghettier. Og se, jeg har fået den her af mine forældre. Jeg kender den ikke. Men skriv ned under, hvis I ved, om den er god. Og så ses vi senere, når jeg skal tage toget til hjemme hos Maria. Hej. Nu skal jeg videre. Jeg skal hjem til Maria nu. Jeg skal bare lige udenfor. Så skal jeg over til Nivå station. Og så skal jeg tage toget ud Helsingør. Og så står jeg af på Snækkesten. Eller også Helsingør og Tapbussen videre. Sådan, nu skal jeg ned mod stationen, så vi ses om lidt.
så er jeg kommet til Helsingør. Jeg er lige kørt med bussen. Jeg ved godt, det bliver en lidt kort vlog måske, men den bliver også. Det er bare fordi jeg ser, om jeg lige kunne lave en daily vlog måske. Måske laver jeg sådan nogle her kort nogle. Hver dag eller også, så laver jeg bare nogle, hvor der sker noget. I hvert fald kommer derhen nu. Og nu skal jeg bare lige gå over til sin hus. Og så kommer hun selv hjem lige om 10 minutter eller sådan noget. Hun skal lige have fri fra skole. Og klokken den er 4:15. Nej, den er 3:15. Yes. De bor deroppe for enden i nummer 8. Hej Freja. Hej Sandra. Hej. Nu er vi hjemme hos Maria. Bare hjemme. Så skal vi spise om en time cirka. Så er vi i gang med, vi har lige spist aftensmad. Nora spiser en toast. Og Maria, hun sidder lige der. Hun er i gang med at redigere videoen. Den her video, fordi hun vil rigtig godt prøve sit nye program. Alt hvad det hedder. Final Cut. Ja. Og jeg vil bare afslutte vlog, fordi at klokken den er 8 nu, og vi vil bare hygge os aften og aften. Au, for hende. Jeg kan ikke stå der. Hvad er I for nogle mærkelige nogen, der kan afslutte vlogs, mand? Vi ses. Se, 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 se,